det besvind, yeah. Du blev træt, yeah. Hop af på cyklen, jeg kan blive, før du skal sove, yeah. De blikker holdt mig hen, derfor jeg blev så længe. Du mangler mønt på lommen, vi to mangler ingenting. Buongiorno, buongiorno. Mikkel. Mikkel. Mikkel, bro. Mikkel, kom op. Hallo. Bro, hvad der sker, bro? Hvorfor er det? Hvad klokken? Fuck, bro. Vi skal være i salen om 5 minutter. Vi er nødt til at finde de andre, bro. Vi skal finde de andre. Kom nu. Fuck. Simmer dans, pink dans. Fuld fart, case dans. Vi på toppen, hele stand. Mikkel. Tobias, bro. Vi skal være i salen om 5 minutter. 5 minutter, bro. Shit. Meanwhile. Mi familia. Pedro, es 5 minutos es salen ni vos sal. 5 minutos. 5 minutos, ándale, ándale. Ándale. One minute later. Vent. Det er sgu da mine matroser. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. Nå, jeg savner dig, Mikkel. Men har du fået de andre endnu? Nej, jeg ved ikke, hvor de er. Vent, så skal du. Åh, fuck, der er begge. Hallo? Hvor er I henne? Vi er finde de andre. Jamen, vi er alle sammen ved skolen. Hvad? Fuck, okay, vi kommer nu. De er allerede ved hovedindgangen. For real? Ja, kom. Kom. Du gør noget ved mig, og du skal vide, at jeg aldrig nogensinde går for dig. Hey, Mr. Vild.